Og velkommen til episode 8 af Super Awesome-serien. Jeg er ked af, at jeg ikke kunne uploade videoer i sådan lidt over en uge. Måske næsten 2 uger, det ved jeg ikke. Men det er, fordi jeg har været syg, og det kan I nok også godt høre. Jeg har siddet lidt snøvet og har ondt i halsen, men det må I lige med. Og i dag skal det handle, som sagt, om, som jeg sagde sidste gang, om hvordan man laver rank-ups. Og til det skal vi bruge easyrankslide.jar. Og det synes jeg er rigtig nyttigt. Og det giver os et scoreboard, som der er her. Det giver så ikke det her scoreboard, men sådan en startscoreboard, som er sådan mere rødt i det, og hvor det står på engelsk og sådan noget. Yes. Ja. I kan se, nok se, hvis I har set episode 7, at det er det B. Og vi har også lavet en film. I må lige undskylde larmen, der er. Men, yes. Bingen. Og der er diamant hernede. Jeg er så programmeret til, at der kun ses sten på overfladen, så det er det helt det er lidt lige ser vi lige minor. Nu ved jeg godt, at det er net, men der er også jernværk til noget. Så det er ret fedt, hvis man lige vil mere jern. Og diamant. Og den resetter hver 20 minut, og der er 2-3 diamanter hver gang, tror jeg. Det er ikke så mange, men det er sådan okay mange. Og ja, der er 3. Så burde der faktisk ikke være flere i resten af mine, selvom vi lige... Okay, der er 4 her. Nice nok. Den er ikke så stor mine, men der er sådan okay mange jernbox, okay mange diamanter. Men det nice. 4 diamanter. 5. Nice. 6 diamanter. Shit. Okay, ja. Jeg bliver lige nødt til at se, hvordan det har... det er selvfølgelig... altså, det er godt, der er så mange i, men jeg skal lige se, om det er lige... Og... hvad det er lige? Det er det. PVP... 1% af diamant. Og der er der 5 diamanter. Nå. Yes. Men det er også forskelligt til hvornår man altså det er også forskelligt hvor mange diamanter der er når man reset'er. Altså jeg kan huske første gang den reset, der var der kun 2 diamanter i. Men at der er 7 diamanter nu, det er sgu da helt vildt. Altså det er ret vildt. Okay, wow. Jeg må lige undskylde, men jeg faktisk, nu er jeg faktisk ret lidt så i, hvor mange diger, der faktisk er herude. Nej, nu skal jeg tiden heller ikke gå på det, så yes. Sådan der. Der kommer en kit box, som er et pvp-kit. Det åbner samtidig med B den her uge. Ja, det kan lige vise, hvad der er i kittet. Selvom jeg er i gang med at lave en hjemmeside, hvor der står det. Lige nu er jeg kun lavet kendt på C lige nu, men det kommer der også på B. Det er Full Protection 1 lader armor med et chapelet-sværd. Altså træsværd. Det kommer så til at være et stensværd i B, og så kommer det så til at være Protection 2 og Ring 1 armor. I det også, og så kommer der til at være 10 bygninger i stedet for 5. Og speed potion tror jeg, det vil være 8 minutter, men i stedet med 20% speed. Så det er ret nice. Så har jeg også et casino op, eller, ja,
faktisk ikke, om jeg er placeret i fisen, men om jeg er placeret i... Ja, okay. Men der, jeg skal også... Jeg mangler lige at placere de andre. Men jeg har lavet jobsene, og jeg har ikke sat den her op endnu. Men ja. Ej, det er sgu fandme nemmere at gøre sådan her. Sådan der. Nu prøver jeg at være sikker på det. Jeg ved ikke lige, hvorfor den spammer min tab, så det gør den lidt normalt. Ja. Ej, det, nu lyder jeg irriteret. Og jeg bare virkelig stillede mange spørgsmål. Men det var det. Yes, okay. Men til ranks, der er, altså hvis I vil have alle punkt med så skal I easy admin. Kostrej easy admin. Mens der svarer lige ham der. Nej. Sådan der. Og skal vi se. Men den vil I nok vil bruge mest. Eller den vil vi gennemgå i dag, men det er nok den der. Den der og den der list. Og så enable og disable og set cost og sådan noget. Yes. I kan også se, at scoreboardet, det er forbundet til easy ranks, right? Hvis jeg nu skal sådan her, så er det væk. Jeg kan også gå hen til staff, men det bruger jeg ikke rigtigt. Det var sådan noget til bak, men det fungerer ikke. Så ja. Så det man gør, det er, at man skal easy, admin, create, rank up, et ord. At man lige kan tjekke op. Yes, det er et ord. Og så hvilken rang det skal være fra, og hvilken rang det skal være til. Så er bare en ny box. Det er ting til, at man ikke kan have kæft, men fordi at man kan komme ind i en software, der er Fox Shop, som jeg godt kender, så vi ser i slutningen af videoen. Så det er nødt til at gøre det, som vi skal gøre det meget mere. Yes. Så ser vi altså 50.000. Enter. Og jeg svarer lige 2. Ja, okay. Jeg vil gerne lige kunne ringe. Måske kunne det lige sige nej, nu hvor jeg optager min... Skal vi lige vide op den? Om vi kan skrive... Ja, så skal jeg lige hoppe. Og det er ham der køkken der. Så kan jeg også lige se, hvordan det foregår, men det vil være ikke så gerne vil det. Så kan det være ikke nu. Lad os se. Så bare, jeg beder folk om at tage af. Eller hvad man gør. Og så enten så står jeg derovre. Og så tager jeg workshop, eller så står jeg herovre. Og nu er nu værd med at gå herind. Og så tage en rolle, og så bliver det. Yes. Og så går vi bare ind. Så handler vi det igen. Så står jeg så klar herinde med dit navn. Det er det navn, ikke? Og så skriver jeg sit venter. Yes. Sådan. Hej. Daniel. Men det vi kom fra, det var, at jeg skulle skrive easy admin list. Det gælder en liste over, hvor vi kan rank ups du har, og hvad de koster. Yes. C til B, 50.000, D til A, 2 millioner. Der er sådan en standard pizza. Ja. Og så finder det samme til A og B panda. Vi kan så også lige gøre det der. Vi gjorde med C-box og B-box, kan vi lige gøre det med B-box og A-box. B-box. Og det skal så lige være 2 nummer. Sådan der. Easy admin reload. Vi er bare for at være sikre på, at vi registrerer det der makeup. Og det vil også sige, at det vil også vise i den næste episode, hvordan man laver ændre i sin agendemappe.
via en FTP connection. Fordi det kan man godt, hvis man har en server der. Sådan der. Så det er noget med default, men ikke. Okay. Yes. Wow. Yes. Så ved I det alle sammen? Ja, alle sammen. Ja. Nice. Okay. Yes. Så ved I, hvad det her er. Så. Okay. Yes, okay. Hvis du så vil ændre prisen bag, at du har lavet det, så kan du skrive easy admin, set cost, og så kan du tage cfox og bfox igen. Hvis vi nu, hvis du nu synes, at det er bare for dyrt, når man har taget sådan noget, fordi jeg gerne vil have, at det koster 55.000, så gør jeg bare sådan der. Så der er lige tilbage til at tage sådan. Jeg skal lige okay, jeg skal omvendt komme til skolen nu. I dag har jeg en diaplak. Det ved jeg ikke, hvad står. Jeg forstår ikke, hvor han var med det. Den fra. Det er. Så jeg får lige lidt til. Ja. Okay. Og så kommer man til at op, så hvis jeg lige mander, er der mig selv til C-box. Okay. Nå, det er, hvad spiller der om? Ja. Det var godt i dag. Ja. Og så giver man lige mig selv. Sæt 50.000, og så kan jeg så skrive rank op. Det kan I så ikke skrive op, men så simpelthen er faktisk, ikke? Og så rank mig op, og det er fordi I skal skrive skråstreg easy admin enable. Enable rank up, jeg mener det et ord, C box, B box, og det gør sådan, at, nå, okay, så mener jeg, så at det er uden rank up, der er sådan, at det betyder, at folk nu kan skrive rank up, hvis de er C box, og så rank up til B box, og det bliver så omvendt. Ja, det er nok. Ups. Jeg ved ikke, hvorfor den ikke gider det der. Easy at live. Easy at live. Så kan jeg lave. Nej, okay. Nu gider jeg bare lige ikke. Yes. Jeg ved ikke lige, hvorfor.
Men det burde de ikke. Og hvis I har det der problem, så vil jeg gerne få hjælp jer. Og der er jeg ser nice nok. Yes, så det er egentlig sådan, man gør det, og ja, så viser jeg næste gang, hvordan man laver sit scoreboard, som man gør med den der FTP-kondition. Så åbner B i den her uge. Jeg ved ikke, hvorfor der er sådan et højt tårn af jern her. Det tænker jeg bare lige, at jeg kan prøve at se, at B har været med single. Det er, at C-tøj er syg, men der er også været nogen, der har griffet. B, jeg ved ikke, hvordan det her kunne komme op, men der er åbenbart lige nogen, hvor spawn, så folk spawner random steder. Så det fik så jeg at sige. Jeg kan blive nødt til at sætte spawn. Okay, det kan jeg så godt. Det skulle jeg så bare ikke lige have gjort. Ups. Warp, C, Luna, så, sådan der. Ja. Manu er Luna's hans... C, og vi er lige hurtigt med at sætte bare det der. Set spawn, sådan der. Yes. Og set spawn, så... Okay, nu kan jeg så godt. Det er fedt, det her. Set spawn. Vagterne, de skal ikke spawn herinde. Det er vagterne også. Og så se vagt. Så det er det meget fedt. Og hvis du ikke, hvis der ikke er blevet sat spawn på din gruppe, så spawner du bare hen til din gruppe. Så det er meget fedt. Ja, nice. Og så, yes, okay, det fik det her. Nå. Men det er sådan, man laver ranks, som sagt. Og Fox-shoppen, den er herovre. Og det er faktisk en af byggeres skin. Han er også rigtig. Og ja, jeg vil sige, det er et ret fedt skin, det er nok ikke, det ligner meget en rev, men det er også meget anderledes end andre revskins, som man nok kender. Det er ham selv, der har lavet det. Eller nej. Jo. Det kan jeg faktisk ikke lige huske, men det er ham, der har lavet mit skin, i hvert fald. Han er ret god til at lave skins, synes jeg, i hvert fald. Og så er han vild med rev, så jeg synes, han skulle være... den, der sælger ting her i Fox-shoppen. Og han hedder så Foxy Joe. Og her kan dem med Fox-skitter. Det er vel en slags rank, men det er really egentlig svært fedt. De kan så købe egen armor, og hver en del koster $25. Eller, ja. Og det vil sige, at de koster 100 for et sæt egen. Ja, det har det. Og så kan de købe kylie, fordi ja. Rævekyllinger, det giver god mening. Og så kan de købe en kise, eller en, jeg ved ikke, hvad det der hedder, men en trap chest, og sætte et arbejdsbord. Det er nok fandme plads, men ja, crafting ting, og så nogle ekser, og nogle svær, og sådan noget. Yes. Og hvis man tænker, det er det ikke lidt dyrt for en kiste? Men det der, det er kun $20 per planke. Og hvis man kigger i shoppen, eller bare rangeshoppen, så vil I kunne se, at én planke, i stedet for at den koster 20, som du svarer til i Fox-shoppen, så koster den 50 inde i rangeshoppen, og den koster 75
inde i den her kollektion. Foxkillet, det koster kun én stack, i stedet for to stacks, hvis du kan have ranken. Men til gengæld, hvis du finder Fox, har du heller ikke adgang, har du heller ikke adgang til rankminen, og derfor heller ikke kapiteriet. Man har heller ikke adgang til rankceller eller rankzone. Så det er simpelthen det minus. Ja. Vi kom der en bygger, UCC1. Han har faktisk allerede lavet Foxshun i B. Eller han kalder det for redhullet. Og det er faktisk herinde ved rankdiskussionen. Og der kan man hente her nu. Så skal vi kun faktisk gå her nu. Så går vi her. Og jeg ved ikke hvor PvP-grænsen skal være, men det bliver den nok her. Sådan der. Og det jeg vil til over, det er, at man kan bare sådan hoppe ned. Men her har man så ikke kidding for. Og det er lige med tekstpakke. Nå nej, jeg er jo egentlig ikke det. Ja, okay. Så har man lige nogle billeder, som man kan stå og sætte ud på. Nå, det er med. Nå, og det her det er så der, hvor man bygger bor. Hvis du ser det, han vil have en børn. Så vil han have her, han bor. Og jeg synes, det er sikkert, at han har sådan noget. Yes. Jeg skal sikkert have en masse kyllinger og kanelkød der. Det er lige overraskende. Ja, så kommer det til at være hernede. Det kommer nok. Jeg ved ikke lige, hvad priserne der i bilen. Men det er jeg hellere til at se at finde ud af, fordi det er jo mere snart. Det kan godt være, at det går på senest med, fordi at det åbner lige meget mad, åbner det i den her uge. Senest søndag. Og det kan godt være, at vi åbner de små bidder, at til sammen med får man madadgang til måske sætte et blok. Et og tre måske, og så de to shop selvfølgelig. Og minen og så farmen. Jeg ved ikke, om man selvfølgelig får man jo adgang til, altså, det skal se. Men det ved jeg ikke lige, om det er med det samme. Det må jeg lige få. Ja. Der har vi en endnu tak, fordi der er lige nogle steder stadig, som vi ikke lige har forberedt. En anden ting, som folk har undret sig lidt over, det er, at YouTube selv er blevet fjernet. Og ja, det er det, og det er de blevet fjernet på grund af kaos. Så hvis I ser den her video, som er værd med at skrive til mig, fordi at det eksisterer ikke mere. Og grund til, at det ikke eksisterer mere, det er fordi, at der var blevet kaos. Og så er der nogen, der er blevet sur over, at fordi de tror, at vi har fjernet dem på grund af, at vi gerne vil lave inspektørceller, som de er blevet til. Og det er, fordi jeg ikke rigtig vidste, hvad jeg skulle gøre med, at det var plads. Og jeg kunne selvfølgelig have lavet en helt lille C, men det synes jeg ikke, der skal være C, det skal faktisk komme B. Og det kan man selvfølgelig være enig i eller uenig i. Og derfor bliver det så til inspektørceller og officercelle, fordi at der er jo ikke der er nogen, altså der er ikke nogen lagceller i, og så tænker jeg, at hjælpe lidt på det. Der kommer så også til at være ejerceller i det også. Det er sådan, okay.
pizza til. Yes. Egentlig det. Vi kan have det meget rundt til sidst. Ups. Så der. At det bliver meget rundt til sidst. Men lige der med de der forklaringer. Jeg håber, at I hjælper, og I nu ved, hvordan man laver make-ups. Og så, hvis I gerne vil lave lave et skovbord, eller lære et skovbord, så kommer det i næste episode. Yes! Som nok kommer ud. Ja, jeg ved ikke. Altså, jeg plejer at lave videoer med hver tredje dag. Men ja, det kan bare være, at det kommer til at tage en anden. Så kommer vi senest ind. Yes. Hej hej!